Ja, vi er i gang. Og tag den, Kasper. Og din. Kom, støtte Christian. Du står og sover. Nu står vi igen. Ja, det er godt. Det er lidt rundt. Kom, Gustav. Det er Adam. Og Magnus. Affjord. Så skal den spilles, Adam. Der. Nemlig. Kom, Ja, vi finder vores mand. Kom nu ud til de to Svendborg-spillere, der står herude, drenge. Gå for langsomt, Magnus. Det går Gustav frem til ham der med de er, det er godt. Gå væk, Adam. Gå nu væk. Tag en beslutning. Kom nu. Kom ud, Nikolaj og Emil, ikke da? Godt, Nikolaj. Ja, kom, vi finder vores pladser. Gustav fremad. Adam fremad. Bare bliv der, Mathias. Bare bliv der, det er fint. Så er det dig, Christian. Gustav, løb ind i midten nu. Kom nu. Ind i midten nu, Gustav. Godt, Emil. Kom, din. Kør med den. Længere frem og dæk ham derovre. Kom nu, ind på Kom, midten. tættere på bolden. Tættere på Kom så, Adam. Skiller ned i bussen. Godt, Adam. Ja, det er fint, Adam. Kom igen, Nikolaj. Kom nu. Godt, Adam. Lad Jeppe tage den. Ja, det er godt, drenge. Ja, på jeres pladser. Kom nu. Kom igen, Nikolaj. Din, pas på! Ja, det er godt set, Din. Nikolaj op. Nikolaj, vær klar. Nikolaj, skal du ud? Altid hvis der må Nikolaj, vær lige med lige nu. Kom nu, Nikolaj. Forsvar og målmand, det er det, vi arbejder i. Skal jeg prøve lidt Nikolaj, kom forskelligt? lige ud til mig. Nikolaj, kom ud. Hvad nu? Han slår sig her. Adam, du tager dommerkastet. Ja. Vi er i gang igen. Vi er i gang. Det er godt, Mathias. Mathias, skynd dig. Gustav, kom ud. Mathias, gå ind på banen. Super fejne, man går så godt. Kom, spil den rundt. Bare bliv derinde, Christian. Bliv derinde. Kom nu. Magnus, tag en beslutning. Sådan. Kom nu. Adam, vi skal lige vågne op nu, ikke? Kom nu. Godt, Magnus. Det er godt, Din. Mathias, Magnus, får du styr på dit forsvar. Kør bare, Din. Kør bare. Adam er med. Helt blank. Christian er fri. Magnus er fri. Så. Kom så, Adam. Din, du må godt køre op igennem midten, ikke? Som forsvar, eller som målmand, ikke? Mathias, få nu dykket ham op! Han må ikke bare løbe forbi dig der! Mathias, den er der. Kom så, Adam. Øj. Kom, Kasper. Kun en af... Kom, der kommer en. Kasper, Bare tør ham. Øj, det er godt. Drenge. Ja, for søren. Ej, kom igen. Mathias, hvis der er en modstander, der løber... Hey! Når der er en modstander, der løber forbi, så løber vi med. Matti, kig. Kom, Matti. Øj. Fortsæt, Kasper. Godt, Kom, Mathias. Det er godt. Godt, Magnus. Ja, Ej, gå med, Magnus. Gå med. Øj.
Christian! Op foran. Kasper og Mathias, det er alt for nemt, ikke der, drenge? Kom nu, Christian. Kom nu, Christian. Vågn op. Sådan. Kom nu. Kom så, vi kan da. Så kører du, Kasper. Kom så, Kasper. Kom igen. Mathias. Kom nu. Jeg røver ikke efter modstanderen. Ja, det er godt. Det er rigtigt nok, Magnus. Mathias Risser, vil du sparke det? Jeg skal han råbe efter ham, når han løber derned. Så kig på den. Jeg tror, de har fattet det. Det får drenge. Drenge, skal vi lige have muren, i stedet for at det er et plankeværk eller et eller andet? Det er godt taget. Kør den tilbage, Kasper. Kør den tilbage. Nok, lille Kasper. Flot, Dalum. Ro på, Emil. Ro på, Emil. Adam, er du med i den her kamp? Sebastian, ud til siden, Sebastian. Ind over midten til Kasper. Godt, Christian. Rigtig fint, Christian. Godt, Sepper. Fortsæt bare, ven. Godt, Sebastian. Godt, Emil. Godt arbejde, Magnus. Kasper. Hvad siger du, Magnus? Nå, hoster du? Ja, det skal han også have lov til. Det er okay. Det var måske lidt højt. Kasper, kom ud og stik i de to herude, i stedet for at stå. Så væk, Christian. Du er dækket op. Væk. Kom, Magnus. Sådan, Kasper, du er her. Kom, Kasper. Stille og roligt, Tørving. En mere frem. Kom nu, en dreng, dreng. Adam, kom. Og kæmpe ind. Runde bag. Kom nu. Kom så, Christian. Milo, når du tager den, så kæmper vi lige. Kom nu. Fremad, Tørving. Bliv fremad, Kasper. Kom nu. Godt, din. Kom ind. Kom, Sebastian. Bare afsted. Find den her. Kom videre. Og han er derovre! Spiller der bare godt. Spinding. Kontrol over bolden. Så skyder vi, når vi er i balance. Ned på jorden, kom nu. Fremad, Kasper. Godt, Magnus. Kom, bliv ved. Bare kør med den, din. Bare kør med den. Kom, Kasper Tørving. Det er godt. Kom. Og bliv væk. Vi tager dig. Du dækker ikke mand, Mathias. Du lader ham køre. Kom nu. Foran ham. Kom, Kasper. Kom, fortsæt, Kasper. Kom så. Fortsæt, Kasper. Godt, Magnus. En gang til, Kom så, Kasper. Christian. Fortsæt. Kom så, Rita. Ind og få et skud, hvis du kan. Godt, Christian. Mathias. Kasper Tørving, kom lige ud. Kom så, Esben. Gå lige ud. Nikolaj, gå ind. Nikolaj op foran. Godt, kan du få den frem, så du får løften. Hvor er de gode. Godt set, Magnus. Kom, kald på den, Mathias. Kom nu. Fremad, Nikolaj. Løb fremad, Nikolaj. Kald på den, Mathias. Stopper I. Fortsæt den, Mathias Rissager. Fortsæt fremad, Rissager. Godt, Kom så, Christian. Han er derovre. Er du okay, Magnus? Ja, den ryger ned til os, drenge. Så er vi klar igen. Din, vågn op. Den rigtige vej. Spinding. Vågn op. Kom nu, Svendborg. Det er sidste kamp, vi gør. Det kan jo ikke være rigtigt. Det er os, der har bolden, altså. Kom nu. Pas på dig. Tag den ud, Nikolaj. Og følg lige. Fortsæt, Nikolaj. Kom med hjem, Dalum. Kom med hjem, Dalum. Vi kører med frem, alle mand. Kom nu, Nikolaj. Det er godt, Mathias. Hurtigt, Mathias er der. Kom nu. Kom på tur, Magnus.
Det er dig, din. Din, det er dig. Bare rolig, din. Rolig. Kom. Det er godt, din, det der. Rigtig fint. Godt, Magnus. Flot. Ej, var det godt. Kom, Risa, kom nu, nu spiller de udenom jer, drenge. Kom, Mathias. Støtte. Godt, Emil. Din, du skal kun være opmærksom på det der. De laver kun lange bolde, så bare helt ro. Tag den i hænderne. Ikke? Gå ud og dæk ham, der står udenfor herude. Så skal vi komme Følger du med ham stille og roligt, ikke da? Vente lige på Christian. Godt, Sepper. Hvad står der? Så skyder på mål. Nemt. Ej. Nikolaj, Kasper, fremad. Så er det tid til at komme på plads. Nikolaj, kom. Din, prøv at koncentrere dig om kampen. Nikolaj, ikke helt så langt frem, vel? Bare blive inde på midten, så. Så det hænger der ikke med bagefter. Kom, Nikolaj, det er dig. Kom først på den, Magnus. Kom nu, Magnus. Kom nu, Nikolaj. Kom nu. Bare bliv ved. Fortsæt. Christian, så. Det var flot kast det sidste. Christian. Jeppe, er du klar? Kom nu. Nikolaj. Spænding. Nikolaj, hvad er Søgen. Bare fyr på kassen. Jeg nogensinde har set det der. Næste. Udmærket. For helvede, den overlægger med på den her. Det skulle man sammen. Ja, hey, kom. Dine med. Stille og roligt, Emil. Christian, du skal ud bolden. Det er ikke godt nok. Det er godt, Christian. Det er godt. Kom hjem. Hold da op. Flot, Christian. Nikolaj, der er hjørnet til os, den bliver blokeret. Nikolaj, du sparker hårdt. Drenge, dømmer du målspark? Jeg rammer røg sidst. Ja, hvad? Jeg vil bare ind på røg, siger jeg. Der står 2 hold herude, der er Jamen, jeg rammer røg sidst. Og din. Stille og roligt, Kasper. Kasper, stil ikke en buse. Så er der tid. Stille og roligt, Sepper. Ej, hvor er det godt. Kom tilbage. Så spiller vi den, Christian. Fortsæt frem, Dalum. Det er godt. Kasper, spil den, Nikolaj. Kom så, Magnus. Spil Nikolaj igen. Spil ham igen. Kom nu, Vil, Magnus. Magnus. Bliv ved. Det er dig, Godt, din. Kasper. Kom nu, din. En god redning, din. Kom, Oliver. Vågn nu op. Ej, Christian, hvor er det godt. Kom, Oliver. Kom, Nikolaj. Ja, godt.